Processen starter med, at man kommer en krop ned i et kar, et stort kar fyldt med acetone. Og så lægger man et låg på, et vakuumsug på, og så faktisk så bliver det frosset ned. Altså det skal være så koldt, så det er minus 20-25 grader. Og i den proces, kroppen ligger dernede i 5-6 måneder, så suger alt acetonen, det vi har inde i os, ud. Så ligger du tilbage som et slunken, slattent hylster. Og det er der, man begynder at forme kroppen igen, men dengang med silikone, så den bevares. Skal den holde ud i al evighed?